havanese er 23-27 cm høj og findes i alle farver. Pelsen er lang og silkeagtig blød og let buet i spidserne. Pelsen skal ikke klippes. Havaneserne er usædvanligt kloge og er gennem sin altid nærværende nysgerrighed meget let at opdrage. Den er usædvanligt morsom og kammeratlig, derfor er den også anbefalet til familier med børn. I øvrigt er den også en rigtig god svømmer, der ikke ved noget bedre end at tumle sig i vandet. Havaneseren er meget knyttet til sin familie og rigtig lykkelig, når den også bliver optaget som værdigt familiemedlem med daglige pligter.